Nå, så er vi i Blue Rock, og det er morgen. Solen er lige stået op, og jeg ligger og søger her. Jeg har allerede set et par fine stør, men jeg har ikke rigtig haft chancen for at komme til at fiske ordentligt til dem. Så du ligger lige og søger lidt i de dybe huller. Så var der lige et stykke beluga her, men den ryger retur igen. Kræft, det var fandme sjovt med, at den huggede lige under overfladen. Nå, men lad os lige prøve at fange en, der er lidt større end den der. Nå, nu er det startet med at regne, og det er lidt svært fiskeri. Jeg synes ikke, jeg ser så mange fisk, og dem jeg ser, kan jeg ikke rigtig til at hugge. Så det er bare skide godt, men vi håber, det lykkes. Nå, så krogede jeg den store. Jeg har simpelthen jagtet den et stykke tid. Jeg kunne tydeligt se på løjet, at det var en af de rigtig store, jeg fiskede til. Der var faktisk to store. Og så tog den kraftedme mig, og nu har jeg bare haft den på. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Og det er så småt ved at blive mørkt her. Så det er lige lovligt spændende. Den bliver sandsynligvis lidt uhåndterbar, så jeg har prøvet at ringe til Søren, men alt er vådt, og jeg har ikke lige Sørens nummer. Der er vanddråber på skærmen, så det er næsten umuligt at få et nummer frem. Så men nu har jeg fået fat på Søren på Messenger, så han lige kan komme og hjælpe mig med 7-9-13, hvis det lykkes at få den ind. Men hold kæft, der er smæk på den her fisk. Er du så færdig, mand? Den har været oppe og halvvejs fri af vandet to gange, hvor man bare tydeligt kunne se, hvor bred den var over ryggen. Den er kraftedme stor. Og man kan også tydeligt se det på de der grids, der er på skærmen der, at den er pænt stor. Buha, hold kæft, mand. Det ender med, at det bliver mørkt, inden jeg har fået den her ind. Og ellers ser jeg at få monteret min pandelampe. Den har vi lige her. Spørgsmålet er, hvor meget strøm der er på den, men det finder vi jo altid ud af. Så er vi klar til mørket. Hvis det bliver aktuelt. Nå, nu kommer lidt tættere på overfladen. Prøver jeg at se, om jeg kan komme i land, så jeg bedre kan fejle fisken. Der har vi en fuck, den er stor, mand. Nå, så må vi se, om det kan gøre at fotografere den her. Jeg er ikke helt sikker på, at det kan. Så var den der sgu. Ja, det er lidt det uheldige, når man er alene her, men det er
Det er en af de store her. Jeg kan høre, Søren kommer på sin ATV deroppe bagved, så må vi lige se, om vi kan få lavet et ordentligt foto af den. Så lykkedes det at få en af de store, og man kunne bare tydeligt se på løjet der, at det var en af de store. Jeg har hele sekvensen med hugget optaget på min Garmin LiveScope med Active Capture. Så hold kæft, den fejlede godt. Den var halvvejs fri af vandet 2 gange. Og så var det ellers bare med at prøve at komme ind med den. Og den er pænt uheldig, så jeg ventede på, at Søren, som holder kameraet, kom ned og lige gav mig en hånd. Jeg har prøvet at lave nogle selfies, men jeg skal helt sige, at det er ikke så fucking nemt med sådan en stor fisk, når der bliver hurtigt dybt lige ude foran. Men jeg fik den, og det var fantastisk, og man kan bare holde kæft og så de der altså på livescopet. Man kunne bare se alle finderne, bare se, hvor kæmpe store de der finder var på livescopet. Tænkte bare, okay, den der, det er en af dem, man godt gider at fiske lidt efter. Så jeg fulgte faktisk efter den et stykke tid, og der var to store. Og de stod lige ved siden af det. De var ret tæt på hinanden. Så ja, det var godt, at jeg fik den ene af dem. Det var sgu godt, at du kom, Søren. Tak, fordi du lige hurtigt speedede processen op. Det lettede lidt, da jeg kunne høre din ATV. Ja, tak. Det lettede lidt, da jeg kunne høre din ATV komme over på den anden side der. Fordi der er altså ved at blive en anelse mørkt her. Så, vi må hellere få den afkodet. Ja, lad os gøre det. Der sidder ikke nogen andre lignende eller noget, vel? Overhovedet ikke. Jeg har altid lige at gå dem efter, er der ikke sidder noget i det? Der sidder ikke noget, du kan se. Yes. Farvel og tak. Og den søger fint. Ja, så bare lad den køre. Farvel. Juhu! Så finder den dybe igen. Skide godt. Perfekt tur til Blue Rock. Bare lige et par timer, så en af de store. Det var ikke så dårligt.